Cascara Soda har været meget populært over de 5 år, vi har været i København. Nu er Forloren Espresso lukket, men jeg vil lige videregive opskriften. Så det kan være lidt svært at finde Cascara. En gang for lang tid siden købte jeg det fra England. Det er ikke muligt længere. Jeg har siden fundet tyske leverandører, og den jeg bruger i dag, det er en jeg har købt fra Drop Coffee. Ham her, han vil lave en forfriskende drik. Not bad.